folkens, velkommen tilbage. I dag skal vi snakke om, hvad Gaia det egentlig er. Og til det har jeg fået besøg i studiet af Mette E. Og Mette E., fortæl publikum derude, hvad Gaia det egentlig er. Fortæl dem. Gaia Akademi, det er et fantastisk sted for folk med særlige behov. Og her arbejder hver dag rigtig mange kunstnere, og en af de her kunstnere vil gerne præsentere. Jeg kan se, at du har nogle tegninger her, som ser ret spændende ud. Er det nogle af jeres? Det er en af vores kunstnere. Han er ret fantastisk. Han hedder Mike, og han arbejder rigtig meget med farver, som du kan se. Ja, det er nogle fantastiske. Noget rumskib her, og nogle mønster. Og, ja. Nemlig. Hvad får jeg ellers tiden til at gå med her på det her sted her? Jamen, vi møder ind hver morgen, og så holder vi møder, og så finder vi ud af, hvad skal vi lave i dag. Og vi har også nogle opgaver, vi skal have rent. Og så er der altså tid til at gå i gang med at arbejde. Og ligesom Mike her, som laver de her billeder, så sidder alle kunstnerne og arbejder med deres ting. Så der bliver produceret rigtig meget kunst her i løbet af året. Og vi holder også fantastiske udstillinger indimellem, hvor man faktisk kan komme og købe kunstnernes værker. Okay, hvad er prisen så for nogle af dem? Det var på at fortælle, hvad er det dyreste, forstår du? Ja, hvad var det dyreste? Vi solgte et kæmpestort værk her i sommer, som var en pris over 2.000 kroner, men det var også et stort værk. Så vi har faktisk alle prislaster fra 100 kroner op efter. Så der er ting for enhver smag og ting for enhver pengepunkt. Okay, så det sidste, jeg kan se, at der er nogle malerier her. Hvem har lavet dem, og Jamen det var jo vores kunstner, hedder Maria Slot. Hun er inspireret af den her ulykke, der skete 9/11, hvor der stod Twin Towers, de blev bombet og sank i grus. Hele den der fortælling, den har hun skabt i billeder her. Okay, men Mette, tak fordi du gad at komme forbi studiet i dag. Det var så lidt. Og folkens, tilbage til, hvor I nu er i verden, okay? Hygge hejser.